godt lide tingene, det går stærkt. Jeg kan godt lide at blive udfordret. Jeg beklager, altså. Jeg skal stikke dig så meget her. Ja. Og så har jeg lidt svært ved at mærke hendes blodår. Du må godt skælde ned. Det gør jeg ikke noget. Kunne ikke drømme om. Så det handler også om at spotte nogle af de andre ting. Hvordan er det lige med hudfarve, og hvordan er det en besværet vejrtrækning ser ud? Det er også rart, at man kan spørge, uden der er nogen, der tænker, ej, vidste du ikke det? Jeg er helt vild med mit arbejde. Jeg får lavet mange forskellige ting i løbet af sådan en dag her. Og droppet, ja, den skal du lige have med ud. Bente, er det dig, der har stue 7 dernede? Ja. Andreas, skal den der ringer? Skal den bare pilles ned, når den er færdig? Ja. Jeg skal bare lige finde Rikke her. Så jeg kommer. Det er godt. Hej. Jeg hedder Michael Lund. Jeg er sygeplejestuderende på Professionshøjskolen i Slagelse på Absalon. Lige nu er jeg timelønnet på akutmodtagelsen i Slagelse. Fra 1. februar er jeg fastansat på afdelingen, når jeg er færdiguddannet. Grunden til, at den akutafdeling, at jeg vælger den, er jo fordi, at der ved jeg, at man skal være skarp i sin faglighed. Jeg kan godt lide tingene, det går stærkt. Jeg kan godt lide at blive udfordret. Men jeg skruer lige op her. Ja, det er ordentligt. Og så hiver du bare snoren, når den er færdig, så kan jeg nok komme ind og pille den af. Ja. Som studerende der har vi jo vagter både i dag- og aftentimerne, og i hverdag og weekend og helligdag, hvornår de har brug for en. Vi rydder op på stuerne, og vi poder patienter for coronavirus, når det er nødvendigt. Og jeg er snart faktisk som studerende, så får man jo lov til også at tage nogle blodprøver og lægge kateter. Og vi har jo altid en i baghånden, hvis der er brug for hjælp. Så vi står aldrig alene med tingene som studerende. Og så prøver jeg min bedste jomklippestil her at tegne. Det jeg gerne vil med undervisning i dag, det er det her ABCDE. Det omhandler ikke kun det, vi kan måle hos patienterne, for det er fint, vi har dem liggende på overvågning, men det her kliniske blik, vi skal have trænet på den akutmedicinske patient. Så det handler også om at spotte nogle af de andre ting, vi kan få med. Hvordan er det lige med hudfarve, og hvordan er det en besværet vejrtrækning ser ud? Jeg vil gerne have den her systematik, de tager med sig, og de føler, det kan være en hjælp for dem i hverdagen, når de står med dårlige patienter, men også rigtig meget det her med, at de er ikke alene. Altså, man er aldrig alene her, det er okay, vi ikke ved alt. Og det her, man har plads til at stille de spørgsmål, man tænker kan være dumme, men der er ikke nogen dumme spørgsmål. Det er meget vigtigt, ikke? Hvis hun skulle gå i sådan noget, hvad hedder det, anafylaktisk chok, altså hvis vi når den vej ud, så kan vi handle hurtigt. Men vi skal huske ikke, altså hvor vi får fixationsfejl, så vi tænker, okay, nu er det anafylaksi, og så glemmer vi vores ABCD, for det kunne også være, det var andre ting. Det er så fedt, og det er også rart, at man kan spørge, uden der er nogen, der tænker, ej, vidste du ikke det, eller et eller andet. Altså man kan spørge sådan, du ved, frit fra leveren på en eller anden måde. Det synes jeg er rigtig rart. Påsæt elektroder. Er du klar til, at jeg kommer og prøver at stikke en nål i dig? Nu mærker jeg altså lige her engang. Lige pludselig, så vil luften ikke. Jeg mærker bare lige den her hånd også. Ja. Og mærker, hvilken en der er bedst. Og så sagde min søde nabo Jytte, sagde, at jeg tror, vi skal ringe efter noget hjælp. Jeg vil ikke sige, at jeg blev bange, men urolig. Ikke? Det er dårlige lunger, og dem kan man ikke sådan lige udskifte. Det er lidt for svært. Ja. Men man kan lære at leve efter det. Find noget helt andet. Oda kommer jo ind med sin kol, der er i forværing. Hun har også svært ved at få vejret. Hun har fået iltbehandling, både derhjemme og nu også på afdelingen. Så der skal jo være opmærksom på, hvordan er hendes iltmætning i blodet. Og når vi er inde hos hende, sådan sørg for, at når vi kommunikerer med hende, snakker stille og roligt til hende, så hun også kan blive ved med at have luft til at sige det, hun vil. Og vi ikke bare kommer ind og ud af døren med det samme. Så når hun ikke noget som helst, der har ikke luft til at kan snakke. Der kommer et stik her. Du råber bare højt, hvis det gør ondt, ikke også? Akutmodtagelsens Slagelse.
Der er mange forskellige opgaver, jeg har her. Det er sådan set vigtigst af alt at, hvad kan man sige, aflaste sygeplejerskerne, så når de har rigtig travlt, de ikke skal spænde rundt. Det kan være, hvis jeg har en rigtig syg patient på en af stuerne, at vi ligesom sørger for at stadig yde god service til de resterende stuer, så de ikke bliver glemt, når der er meget travlt. Hej. Der var lidt mad her. Der er ikke noget risengrød. Er der noget andet, du kunne tænke dig i stedet? Det er jo den. Velbekomme. Hej, du har ringet. Ja, det er fordi, jeg vil gerne på toilettet. Ja. Perfekt. Så får vi lige frakoblet dig en gang. Og det kan du godt. Ja, det er jo alt muligt, mand, her. Og droppet, ja, den skal du lige have med ud. Kirsten, var din stue godt få mad? Stue 8 har jeg, og så stue 10. Kunne du have lyst til noget aftensmad? Så er der høns i asparges med 2 toiletter til. Det vil jeg gerne have. Det er en af opgaverne her til aften, at høre, hvad patienterne kunne tænke sig at spise. Og så har jeg så en anden en, der laver maden, og så får vi så leveret det ud. Og det var også en af sygeplejerskernes opgaver før i tiden. Så nu skal de ikke fokusere på det længere. Så kører jeg bare ned med det her. Goddag her. Det var lidt aftensmad her. Jeg er helt vild med mit arbejde. Jeg får lavet mange forskellige ting i løbet af sådan en dag her. Og der er ikke rigtig 2 dage, der ligner hinanden herude. Vi har lige prøvet at køre sådan en lille smule simulation, en lille case omkring det her med modtagelse af patienten. Og det vi godt kunne tænke nu, det var at øve det i virkeligheden. Ja, jeg skal prøve at tie stille undervejs. Hej Søren, jeg hedder Frederikke. Jeg skal først og fremmest høre, hvorfor du kommer herop hos os. Ja, det ved jeg jo ikke. Det er fordi, det er jo, så jeg sendte mig afsted. Du kommer fordi din læge har sendt med dårligt ben. Har det været dårligt længe, det ben? Ja, mit ben det hæver fra foden op til knæet. Ved du hvad, jeg tager den helt af, for jeg kan se, at det sidder helt ned over anklen. For 3 uger siden, der var jeg inde på, om de troede, jeg havde en blodprop i benet. Men det havde jeg ikke. Hvad tænker du vil starte med? Billedet eller tegn? Jeg vil egentlig gerne starte med billedet først, og så tegne bagefter. Skal jeg ikke starte med at tegne hernede på foden? Jo, helt op til tæerne næsten. Jeg tegner lige lidt på dig, Søren. Og så hvis du lige løfter op i benene en gang. Og jeg finder ikke nogen blodprop. Gør det meget ondt? Mm. Nej, det er godt. Oda, hun har lidt væske i armene, der gør, at det er svært at få den blodprøve. Jeg beklager, altså. Jeg skal stikke dig så meget her. Ja, noget mere her. Skal jeg prøve en gang så? Og så har jeg lidt svært ved at mærke hendes blodår. Du må godt skælde ned. Det gør jeg ikke noget. Kunne ikke drømme om. Jeg synes bare, det er spændende. Jeg kan godt lide det arbejde, der er. Alt patientkontakten og fagligheden. Kan det hjælpe? Du venter til i morgen. Eller skal du have den i dag? Det vil gerne have den i dag. Jeg finder en af de andre sygeplejersker. Ja. Jeg kan godt lide at komme ud og opleve de forskellige personligheder, der er. Både altså, kollegialt, men også patienterne. Altså, jeg var nok en af de bedste, jeg kunne gå til. For jeg er sådan, hvad skal jeg sige, lige på landevejen. Jeg finder klogt hoved, der kan komme og hjælpe. Kunne aldrig finde på at spørge vedkommende om, hun havde prøvet det før eller noget. Nej. De skal have lov til at drage deres egne erfaringer. Det er det, de bliver dygtigere af. Jeg synes jo, det er meget rart, at jeg kan tage fat i nogle kollegaer, når der er brug for det. Og så er der jo bare nogle ting, som man ikke er så erfaren i. Goddag, Kevin. Goddag. Så kommer der en lille prik, Kevin. Jo. Sådan der, Oda. Så er den klar. Så er den klar. Var det til at holde ud? Ja. Du skal ikke blive udsigt, der er noget at blive for. Ej, det er rigtigt nok. Det er rigtigt.
Nu holder jeg lige lidt på dig her. Nå, jamen det er godt. Hvordan går det med smerterne? Det er det samme stadig, ikke? Jeg har haft en god vagt med nogle gode kollegaer. Der har været plads til det hele, og været plads til, at der er blevet snakket tingene igennem. Der er plads til, at der har været travlt. Det hjælper ikke at få det smertestillende. Jeg går hjem med en god fornemmelse, og jeg glæder mig til at komme i gang med at være fastansat. Nu smutter jeg hjem. Tak. Selv tak. Selv tak.